badass bitch. Okay, hvorhen skal du spise derhjemme? To sekunder, Morten han kører lige. Ja, nu kommer han tilbage, skat. Han er sindssyg. Det ved jeg godt. Nu kommer han forbi. Ja. Det ved jeg ikke. Rasmus spurgte, om vi skulle lave et eller andet sammen i aften. Så sagde jeg til ham, det vidste jeg ikke helt.